Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en kreavideo og male det om i baggrunden. Du siger et eller andet? Hej. Ja. Jeg kan godt lide pasta. Og så har vi fået nogle nye mikrofoner, som I nok kan se. og de er så bløde her. De er bløde. Ja, men det er egentlig bare det vi skal. Ja, men en kreativ video skal Andrea lave. Det jeg skal lave, det er at jeg skal faktisk lave en squishy, der er sådan her. Og jeg kan se, at jeg har et papir her. Ikke? Og den er foldet, det skal jeg lige vise, hvordan jeg har foldet. Det er sådan her. I tager et papir, vender den sådan her, og så vender den sådan, og bøjer den. Det er egentlig bare det, jeg skal. Og så den her åbne side, den skal være her. Og så skal den lukkede side være foran det. Og nu skal jeg egentlig bare klippe, hvordan dens form er. Jeg behøver sikkert klippe den der. Men på grund af dem kan jeg sætte på til sidst. Så skal jeg egentlig bare klippe formen, som jeg gør lige nu. Så og jeg har bare så som baggrund bare for at hjælpe, ikke? Ja, men jeg lærer jer faktisk at lave en squishy. Og det er én ting, I må, det er, I må ikke klippe her. På grund af, at så kan man jo ikke. Så er den ikke sådan der. Men så er den åben her. Så nu skal jeg egentlig bare farvelægge den. Så! Ej, det er ikke mig. Det er Malte, der gjorde det. Hvad? Ej, jeg holder kameraet. Jeg er bagved. Nej, du er foran. Ej. Jo, du er. Lige meget med det. Videre til kanalen. Eller, nej, videoen. Nå, ja. Der er lige til en ny farve. Hej, igen. Der er bare lige et eller andet kedeligt, tror jeg. Ja. Men jeg kan se, at jeg er meget god til at farve. Den der røde streg, den skal I tænke over. Det ligner den i hvert fald lidt endnu. Det, der altså egentlig tager længst tid, det er egentlig at farve den. Bare lige. Ja, fortsæt. Okay. Nej. Ja, okay. Ja. Har jeg godt set den der skøre video, der hedder Andrea underlig, den er så god. Og ja, jeg er underlig, det er jeg faktisk også i virkeligheden, selvom jeg ikke engang gør videoer af underlig. Ikke, Malte? Passer det ikke? Ja, men det er vi alle sammen jo lidt. Nej. Nå. Kom mig. Hvad? Jeg er det eneste i verden, der er underlig. Okay, Malte? Har du forstået det? Har du forstået det? Godt. Det er taget som et nej, tænker jeg. Og så skal vi huske, at der skal jo være bånd. Det er derfor, jeg lige laver her. Fordi der skal være et bånd lige der. Jeg skal jo lige tegne ansigt. Så skal vi have en rød farve. Og det er noget med munden. Så lad os se, hvor skal munden. Den skal være cirka her. Selvom der faktisk er sort udenom, men det er bare lidt. Og så tager det ved rød her. Hele vej. Og så kommer de her til. Okay. Og ja. Så skal jeg tegne øjnene. Og så kan jeg lige så godt tegne båndet. Ej, er det her? Ej, det er jo en helt anden farve, det her. Det er jo grøn. Ej, Andrea har lavet noget forkert. Men fejl godt nok, ikke? Ja, så det bliver jeg nødt til. Sådan. Er jeg god til at tegne, Malte? Jo. Please ikke sige nej. Du er god. Du er faktisk rigtig god. Tak.
Nej. Og så lige tegne rundt om. Up. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. It's a 16 buff in the dark. It's a 16 buff in the dark. It's a 16 Så er jeg i gang med at lave det her bånd. Jeg laver bare et eller andet procedur sådan her. Og jeg gider ikke til at lave det der. Okay. Nu prøver jeg bare. Jeg farver det egentlig bare sort. Jeg skal tegne det her lidt mere tydeligt. Hold da op, det er blevet tydeligt. Er det ikke det? Så skal jeg i gang med at putte vand i. Ja, det er en spændende del. Tror jeg nok. Ja, perfekt. Ja, det var noget at sige. Nå, ja. Så skal jeg have tape i den ene side her. Og så skal jeg putte vand i den anden side lige her. Og jeg er meget god til at tegne, som I kan se. Mhm. Var det det? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle spørge. Var det ikke en god joke? Nej. Nå. Siger vi så er det dårligt? Du er så højlyttende hele tiden. Se, nu putter hun vand i. Tror du, det her det er nok? Nej. Sådan, nu er det nok. Og der er meget vand i. Se nu bliver hun helt farvet. Sorry. Jeg kommer lige til at kigge på en fil her. Nå, sorry. Prøv at filme mig, og så laver jeg et fjollet ansigt. Ja. Kom nu. Det er med dig. Ja, okay. Men lad os komme videre med det her. Jeg er lige færdig. Der er én ting, jeg mangler. Prøv lige at skifte med den. Prøv at mærke, hvor dejligt den er. Mm. Det er der.
Så mangler jeg en ting. I kan se, den ligner ikke lige så meget brune. Dem der mangler jeg. Okay. Så dem skal jeg have klippet. Der skal være 3 af dem. Så laver jeg 3. Au. Klipper mig lige i hånden. Eller jeg mener i fingeren. Jeg klipper mig lige i hånden. Nå, stop i hovedkæret. Hej. Så skal jeg lige farve dem. Og når de er helt grove, de her. Ja. Anne har ret til at... Så siger du det. Leve i frihed og uden frygt. Stop. Nej. Nu skal jeg stoppe nu. Nu skal jeg stoppe nu. Hvad? Jeg sidder og optager for helvede. Hvad skal jeg stoppe med? Det er nok en lidt foldet video det her, men nu er den alligevel. Andreas ansigt. Det er på grund af, at jeg er underlig. Det er min far også. Det kommer fra min far. Og det er der jo ikke noget nyt i. Og det var det brød. Der var lige en der bøvsede. Ja. Det var nok bare en bøs. Ikke meget. Jeg klipper det. Så skal jeg egentlig bare have taget den på en eller anden underlig måde. Det er helt så problem. Sådan. Så skal jeg egentlig bare tape den. Sådan her. Ja. Hvad er der? Hvad griner du af? Kan du egentlig gå? Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Nå, så må jeg bare lave min brug nu. Er vi færdige? Nej, Ikke nu, eller? nej. Jeg mangler lige dem her på. Og så skal jeg også vise dem til sidst. Vise dem til sidst, mente jeg. Jeg til at zoome alt for meget ind. Hvordan? Nej, den er alt for lang her. Skal være lige perfekt så. Zoom lidt mere ud. Lige her. Au. Det ser meget perfekt ud, gør det ikke det? Nej. Der midt i. Sådan. Hey.
Der må ikke bøves. Det var sådan der. Det er så bøves. Hvorfor har jeg fået den her dårlige tape? Hvad? Cut! Nå, lige meget. Jeg kan ikke optage. Det er lige meget, det bliver bare klippet ud. Hov. Nå, men det skal se her. Nå. Nå, ja. Savle, undskyld. Vores mor var faktisk, at jeg kom bare lige ind og så forstyrret. Undskyld. Jeg mangler én ting tilbage. Er det ikke dejligt? Nej. At jeg mangler én ting tilbage. Jo. Bussemand! Dem elsker jeg, dem piller jeg ind i. Det er lidt underligt også. Hvad laver du? Så, men jeg har lavet en squishy. Den er faktisk lidt næb. Men egentlig bare tak fordi I så med. Vi ses en anden dag. Farvel! Squishy. Wow.